den som name her. Så har vi den her challenge med den store på igen. Og så har vi fredagsslik, så vi går i gang. Så vi har den her challenge, hvor vi har tre forskellige papirbolde eller kugler, og så har vi fem glas her. Og reglerne det er, at vi skal have de her tre papirbolde, og så skal vi så begge to prøve at ramme den med Faxe Kondi, som er i midten. Og den der vinder får Faxe Kondi, og den der taber får jeg ramte ikke noget, jeg er dårlig, og jeg fik ikke nogen straf. Yes! Så sygebæbs, lad os komme i gang. Hvorfor push-ups, man? Jeg ved ikke. You ready? Let's go! Game over. Come on.